Okay venner, jeg er så excited. Min mormor, hun er lige kommet på besøg, fordi at min mor, hun har fødselsdag i dag. Så hun er ligesom bare lige kommet lige og sådan hjælpet lidt til. Og så kommer hun seriøst med det her kæmpe fastelavnsris. Altså, what the fuck. Jeg elsker fastelavnsris, og der er synes bare alt for det her. Og jeg blev sådan sygt glad og hype over det. Der er sådan nogle små poser, og ja, sådan noget her cellofan, tror jeg. Nej, jeg ved ikke, hvad det er. Men sådan noget rigtig sådan flot farvepapir. Og så kom hun altså også med en lille bitte gave. Og der var altså en gave, som jeg lige sagde, og jeg elsker beauty. Det kommer der også meget mere af på min kanal, men der var denne her palette, der altså, og jeg begyndte nok rigtig meget med øjenskyg, og prøv lige at se nogle flotte farver her. Ej, jeg er så excited over den her gave. Hvis folk ikke ved det, så elsker jeg sådan glimmer til øjnene, og det er der altså virkelig meget af i denne her. Og så er der også bare nogle virkelig flotte farver, så den er jeg virkelig glad for, at jeg fik. Jeg har også ønsket mig rigtig meget til min øjenbryn, og i gaven var der altså også denne her til min øjenbryn. Så jeg tænker lige, at vi skal prøve den sammen, fordi jeg er virkelig hyped over den her. Jeg tænker lige, at vi vil åbne her. Den ser altså sådan her ud. Og jeg er så glad for det her. Jeg har ønsket mig sådan noget her til min bryn. Jeg har lige fået åbnet den, og den ser altså sådan her ud. Det er sådan en med sådan nogle takker i, fordi så kommer det til at ligne altså selve øjenbrynets strå. Jeg ved virkelig ikke, om jeg udtalte det der rigtigt, men jeg er virkelig hyped, så jeg tænker lige, at vi kunne prøve den. I lige kommer lidt tættere på, men jeg tænker bare lige, at jeg vil prøve den. Jeg har et spejl lige bag, derfor jeg kigger der. Det er lige mine farver. Okay, den stopper lige. Det synes lige min farve, det her. Som I kan se, så er de sådan både meget mørke. Men det var også det, jeg sådan gik efter. Men så tager jeg egentlig bare sådan en her pind og lige ramme igennem, og skal vi lige se sådan resultatet. Okay, jeg holder lige for det her øje, men jeg har fået rigtig igennem. Jeg tænker lige, at jeg vil lave det andet, og så ser vi resultatet. Okay venner, jeg har fået farvet dem og rigtig dem igennem, og synes, jeg er virkelig glad for det her resultat. Det var lige de her sådan farvebryn, jeg vil have. Så hvis I også har lidt rødligt hår, så kan I så gå ud og købe dem her. Og det er farve 2, så ja, jeg er virkelig glad. Tak fordi I så med, og vi ses egentlig bare i min næste video. Eller short, hvad det nu mener med. Hej hej!